Velkommen i værkstedet. I dag, der skal der satme snittes. Det er efter et stykke tid siden, sidst har lavet en video, men nu er det fandme blevet tid. Og det vigtigste, når man skal skære, det er jo selvfølgelig at styre på værkstedet. Jeg bruger en batterisav, så det er jo vigtigt at have styr på at lade batterierne og have noget strøm til værktøjet. Det skal jo findes frem, men først og fremmest savene ud. Og som I kan se, så er det et stykke tid siden jeg har været i gang, så hvad fanden er det jeg mangler? Jo, det er selvfølgelig lige at give en introduktion af, hvad det er jeg bruger. Som sagt, så bruger jeg en batterisav, og jeg troede, at jeg også skulle bruge min store sav i dag. Så den blev også fundet frem. Batterisaven fungerer bedst med et batteri. Det her det er et i300 batteri. Det er fænomenalt. Og alt husvarme. Det er jo fantastisk. Som I måske kan fornemme, så er jeg lidt en fanboy her. Men til dagens opgave, der brugte jeg min husvarme 540 i. Og havde egentlig også fundet min 562 frem. Et 60 kubik bæst, men det bliver så ikke nødvendigt. En vigtig ting at have, det er jo også noget pudsegrej. Jeg bruger en vingesliber med en pudseskive. Det her det er en vigesliber eller en fingersander fra Biltema. Og til at lave øjne, der bruger jeg simpelthen en overfræser med noget, der hedder et eye-tool. Og lad mig lige vise, hvordan den fungerer. Det er simpelthen med friktionsvarme, når man laver sådan noget. En bæs der, det har cirka 20.000 omdrejninger i minutter. Men det er også vigtigt at finde noget træ. Så 3, 2, 1, og lad os finde noget, du. Jeg var lidt i tvivl om, hvad jeg skulle skære i dag. Jeg havde øjnene på 2 stykker træ. Først så kan vi lige lave booty shake. Jeg har den her fine robinie stamme. Det er faktisk noget, der var overskud for en bro. Ellers så var der den her lille tveje, jeg overvejede, om det skulle blive sådan noget. Som I kan se, så på den til venstre, der kunne lige være et hoved der og en krop. En lidt bred ule, hvorimod at det her er lidt med en cylinder, men det er robinie. Planen det er simpelthen at lave en relativt simpel ule. Det jeg plejer at gøre, det er at jeg starter med at sætte næbet. Og når jeg har sat næbet, så kan jeg godt lide at klargøre til hvor øjnene skal sidde. Når jeg har styr på hovedet og dets proportioner, så giver resten af kroppen mere eller mindre sig selv. Så jeg plejer altid lige at skære hovedet fri først. Når jeg har gjort det, så går jeg i gang med at lave vingerne, sætter dem. For når jeg har sat dem, så ved jeg nogenlunde, hvor stor brystkassen skal være. Det er altså et fedt skud, det der. Super slow motion. Ja tak. Og der er også lige lidt solskin. Som I kan se, så laver jeg lidt detaljer med motorsaven. Laver nogle brystfjer. Laver lige klar til at gøre nogle lækre stænger her. Og det gør jeg simpelthen ved at fræse, som I kan se, med carvingsaven. Når jeg har klargjort til det, så begynder jeg at sætte nogle tær. Den her ule, den har desværre kun 2 tær på hver ben. Det er en mutantugle. Normalt så har de jo 3 og en bagtog. Ikke ham her. Der er ikke så meget plads. Som I kan se, så er jeg ikke helt tilfreds. Der skulle simpelthen lige noget mere af. Når man skal til at lave fjerpakken, så kan man gøre det med saven. Og de er sådan fordelt i 3 sektioner. Der er nogle skulderfjer, som I kan se lige om et øjeblik. Selvfølgelig har den også en hale. Det er vigtigt ikke lige at glemme. Jamen, jeg skulle lige pusle lidt. Jeg laver alle fjerne med motorsav her. Men det er det, når det er sådan en lille skulptur, og der skal være nogle detaljer tilbage, så kan man egentlig også bare vælge at bruge sine vinkelsliber. Så jeg laver skulderfjerne, mellemfjerne og svingfjerne med vinkelsliberen. Det er korn 36 på en 3M skive. Det er simpelthen bare kram. Og som I kan se nu, så får den lige en ordentlig omgang.
Så bruger jeg simpelthen fingersanderen fra den lille båndpusser til at forme guitarerne lidt mere. Og også bare nusken, sådan, så de ikke er så flosset. Og man kan også bruge leaf-sliberen her, eller båndpusseren til at lave nogle mindre detaljer, når man kan med vingesliber. Nu var det sådan, jeg havde glemt at lave tonegl på den her bandit. Så nu skal de lige efterpusses, og lige have lidt ekstra kærlighed. Og her der bliver overfræserne og iTools taget i brug. De efterlader bare sådan et krater, som jeg godt kan lide at fjerne. Og en gang imellem, så får man ramme øjnene lidt. Så kan man altid efterbrænde. Man skal altid huske at skrive under på, når man har lavet noget, man er stolt af. Så der har simpelthen været en træskulptør, Jeppe Røbke, der har været i gang her. Cirklen, den skal selvfølgelig også lige pusses. Hele den her skulptur, den tog 35 minutter. Den tog lidt ekstra tid, fordi det tager lidt tid at filme ting. Urti, så fik vi sgu også en omgang olie. Det er trappeskyldelse, transparent, for lige at få detaljen til at hoppe frem. Og det var i virkeligheden bare det. Tak for at du fulgte med i værkstedet, og husk varerne. Det er simpelthen bare overlegen.